Morten, kan du se, hvad jeg har lavet i denne smukke aftenat? Ja. Det er et fænomen, der er meget kendt her i Danmark. Det er et fænomen, der er meget kendt i Danmark. Ja, jeg har aldrig kunnet selv finde ud af det, men jeg har hørt det kronhjort. Det er kronhjort. Kronhjort har været meget god til det. Det er, altså, fænomenet hedder pissing. Pissing. Det er at skrive sit navn, når man står op og tisser. Står op og tisser? Så skal den skrive sit navn de steder, hvor man kan. Og jeg har aldrig selv kunne finde ud af det. Men det kunne jeg. Men nu er problemet også, at jeg hedder Mikuláš Havski Belek. Ja, det er meget langt, og så lang tid til, så jeg skulle heller ikke. Han er i familie med ham på GTA. Men her har vi Nikolajs mesterværk. Ja, her står der Nico. Der er ingen, der kan se en skid. Nej, jeg vinder. N. Det ligner remoulade. N. I. K. Sådan en skråskrift på. Og så et O, ikke? Og så sådan en sej. Så faktisk, man kan ikke se det vel, men så står der Nico. Har du sidste bemærkning til Morten? Ja, jeg har set herovre, der kan man få 2 hotdog og en cola for 45 kroner. Det kan man ikke se, men man kan høre nogle små aber, der går. Og det er Mortens cykel, der lyser. Og det er min cykel, den undercover. Det kan man ikke se. Nå. Har du sidste ord at sige? Tak for i dag, du. Selv tak. Selvom det faktisk er aften.